såkaldte online-omdømme. Det vil sige, hvad der dukker frem, når man søger på politikernes navn. At det er nogle positive, eller i hvert fald ikke negative resultater, som kan hindre din succes på nettet. Fænomenet med at gøre online-omdømmet bedre er brugt flittigt i erhvervslivet. For med lidt snedig teknik kan det faktisk lade sig gøre at presse de positive hits som en selv frem i Google. Det er rigtig vigtigt, når man går ud og bruger så mange penge på at brande og markedsføre sig selv, at det hele det stemmer overens. Men flere af de fynske politikere har altså tilsyneladende ikke gjort deres omdømme på Google bedre. En af dem er Anna Rytter, der på Google bliver kaldt for en kontroversiel muslim. Men du tænker jo, hvordan du fremstår på skærmen, hvad for noget tøj du er på. Burde du så ikke tænke endnu mere over, hvordan du fremstår på Google? Jeg tænker over, hvordan jeg fremstår hele tiden. Det gør man jo som politiker, men jeg kan ikke styre, hvad andre mennesker de skriver om mig eller mener om mig. Jamen, jeg tænker, det er jo igen sådan et resultat, der bare popper direkte i øjnene. Man kan ganske vist ikke fjerne de negative hits på Google, men til gengæld kan man bringe de positive historier forrest frem. Og det sker groft sagt, hvis man linker, altså henviser ekstra meget til de historier. For eksempel fra Facebook eller fra sin egen hjemmeside. Så jo mere man linker til de positive sider, jo bedre? Ja, kort sagt, ja. Og jo bedre omdømme får man også? Ja. Og så tænker jeg, så må folk altså også være kloge nok til selv at sortere i skidt og kanel. Og der kan man altså godt se, hvem Anna Rytter er som politiker, hvis man bare kigger ordentligt efter.